Ja, i dag der har jeg Mette Vestergaard med mig. Hun er marketingchef for Dan Hostel-kæden. Og velkommen til. Tak skal du have. Det kan være, at du kan starte med at fortælle lidt omkring, hvordan de arbejder med kundeloyalitet. Eller først og fremmest måske fortælle lidt mere omkring, hvad Dan Hostel-kæden er. Ja, men vi er en samarbejdsorganisation for vandrehjem i Danmark. Egentlig er vi en brancheorganisation, men så er vi også en markedsføringskæde for de 95, der er medlem af Dan Hostel. Vi ejer ikke vores virksomheder, de er medlemmer hos os. De er ejet enten af de privatejede, eller også af de selvejende, eller også af de ejet af kommunerne. Så det er en meget bred skare, vi har med at gøre. Spredt ud over hele landet. Der kan være store hostels, der kan alt. Der kan være små hostels, der kun har åbent om sommeren. Så det er noget af en kunst at få dem samlet i et fælles koncept. Yes. Og hvordan arbejder I med kundeloyalitet? Altså vi arbejder og har gjort de seneste år primært med det via det, vi kalder et gæsteevalueringssystem. Her må jeg starte med at sige, at hos os har vi ingen kunder. Vi har kun gæster. Vi har heller ikke nogen chefer og ledere. Vi har værter. Alle vores vandrehjem er ledet af en vært eller et værtspar. Så vi har gennemført en gæsteevaluering, hvor vi ligesom kigger på, hvad synes gæsterne om de ophold, de har haft. Og det har primært været med det forhold, at gå ind og forbedre produktet. Det er ikke noget, vi har vist udadtil. Så tror jeg og ved, at de fleste hostels arbejder også selv med kundeloyalitet, og vi har jo en ekstremt stor del, der genkøber. Vi ved det ikke præcis, men jeg vil gætte på, at 25% af vores kunder er genkøb. Folk, der kommer igen. Ja, det er flot. Så, ja, men det er også en udfordring, for vi vil rigtig gerne have nye kunder i kæden også. Ja. Så jeg kan sige, det er jo ikke noget, vi kan hvile på. Vi skal have nye kunder ind, vi skal blive attraktive for nye kundegrupper. Ja. Og det tror vi blandt andet, vi bliver via de tiltag, vi er i gang med nu, og gøre det mere synligt, hvad produktet kan via vores ratings. Det kommer vi mere ind på. Ja. Nu siger du, I får de her evalueringer. Hvordan foregår det? Er det sådan, at de får en gang imellem, der får de nogle resultater ind, som de så kan bruge? Eller hvordan, hvis du tager den enkelte vært, hvordan bruger de her resultater? Altså ratings kommer ind, sådan som det jo er kutyme i overnatningsbranchen. Når gæsten er meldt afrejse, så får de et evalueringsskema, og det besvarer de. Så kan vores individuelle hostels, de kan selv gå ind og se, hvordan er resultaterne. Og nogen bruger det rigtig meget. De bruger det måske, når de samler personalet en gang om ugen. Og ligesom siger, på rengøring kan vi se, der kan vi godt stige lidt mere her i gæstetilfredshed. Og så sætter de nogle mål op for rengøringen, og så kan rengøringen være med til at følge med på, jamen stiger det. Også følge at være en del af den succes. Det ved jeg, der er et par af vores københavnske hostels, der har arbejdet med stor succes. Nu bliver de ikke kun evalueret hos os, de bliver også evalueret gennem de store bookingsystemer, booking.com og hotels.com på TripAdvisor. Og der sætter de en masse målsætninger, og så bruger de det til at udvikle produktet. Så de holder simpelthen sådan nogle ugenlige møder? Jamen det gør de, og så kigger de på, hvordan ligger de i det her gæsteevalueringer, og så bruger de det som argumentation for personalet til ligesom der kan være noget med venlighed, der kan være noget med rengøring, der kan være noget med maden, der kan være noget. Ja, beliggenheden kan vi ikke gøre så meget ved, men nogle faktorer, som man kan flytte på, og hvor de kan være med til at se, at de faktisk kan gøre en forskel i de her ratings. Så det bliver brugt aktivt. Det er også vores helt klare erfaring, at hvis man virkelig skal have succes med det her, så er det jo ikke, fordi man bare laver en evaluering en gang om året, fordi det rykker jo ikke rigtig noget. Man skal virkelig have det ned en gang, for eksempel om ugen, som I gør, så sender man virkelig virksomhedskulturen. Jamen det gør man, og nu siger du så altså nu er der 95 hostels, og det er de bedste, der gør det, det er de største, der gør det, og vi har masser, der desværre ikke kigger særlig meget på de evalueringer. Det må vi lære dem, og nu hvor vores ratings bliver synlige, tidligere har det jo bare været til intern brug, nu bliver det synlige på vores nye webside. Der vil de jo simpelthen være nødt til at tage stilling til de ratings, der kommer ind, for nu kan alle se det, og så må de jo tage noget action på det. Så det bliver en god udvikling. Det er noget, vi ser frem til. Vi ser rigtig meget frem til det. Vi er jo i en branche, der egentlig er privilegeret ved at have haft et system. Det er jo ikke et ratingsystem, men vi har haft et stjernesystem. Det har hotellerne, det har vores vandrehjem også. Fra 1 til 5 stjerner. Men jeg kalder det sådan lidt et hardware-system. Det er lidt faciliteter og hvor stort er det, hvor mange senge er der, hvad kan du købe for noget mad på det sted. Men hvor jeg føler ratingen mere er, det er mere de bløde værdier, og
Mit gæt i fremtiden er da, at det bliver da bedre at være et 3-stjernet hostel med en top rating, end at være et 5-stjernet hostel med en dårlig rating. Så der kommer til at ske noget i forhold til værdien af vores stjerner. Det Spændende. Tror jeg, vi kan forudse. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at komme lidt tilbage på, nu hvor du sagde, at I er jo en stor organisation med alle jeres hostels. Og der er nogen, der virkelig har fået det ind under huden og arbejde med den her evalueringer. Og der er nogen, hvor der kan man sige, de halter lidt. Og det tror jeg, de fleste organisationer de kan genkende til, at det kan være svært at få alle i organisationen, alle medarbejdere til at begynde at arbejde på de her ting. Hvordan arbejder man sig hen imod det? Det er jo lidt en rejse, man er ude på. Hvordan har I gjort nogle, hvad kan man sige, nogle specielle ting? Har nogle gode råd, som vi kan give videre til seerne her? Hvad kan man gøre for at virkelig få ind under huden? Altså vi gør jo det, at vi kører noget best practice. Vi samler vores hostels nogle gange om året, og så er der nogen, der fortæller, hvordan de bruger det her. At de bruger det aktivt i forhold til deres personale. Der er også nogen, der bruger det i forhold til at motivere deres ejere, som er kommunerne, til at foretage investeringer. Hvis gæsterne sådan konsekvent klager over en dårlig legeplads, kunne det være, jamen så kunne man bruge det som argument over for kommunen. Det, der virker bedst, det er best practice, altså at det er vores egne hostels, der kommer og fortæller andre, hvordan de bruger det på en god måde. Vi kan jo komme med nok så mange regler og forordninger, men de driver jo altså nogle individuelle virksomheder derude. Så på den måde bruger vi det. Det er også en god generel regel, det er bedre at vise det, end at sige det. Jamen helt klart, og de er rigtig gode til at hjælpe hinanden derude. Vi har jo også et kvalitetssikringsprogram, der hedder HiQ, som er fra vores internationale organisation. Det er der også flere, der vil implementere. Det er jo også over i den samme retning, hvor der er meget gæstefokus. Og så har vi sådan også et årligt årets hostel, som vi udnævner. Det er altså ikke helt rigtigt, hvad jeg siger. Det er årets værtspar. Vi lægger meget vægt på værtskab. Og der er det så kollegaerne, der ligesom peger dem ud, som de synes har gjort det særlig godt. Wow. Det kunne være, at vi fremover faktisk skulle have vores gæster til at nominere et hostel. Ja, det kunne det. Lige nu er det et meget intern nominering på den måde, at det er nogen, som har gjort det særlig godt i kæden. Nogen, som kan noget innovation og som kan hjælpe deres kollegaer, som vi kalder årets værtspar. Men det kan godt være, at vi skulle kigge den anden vej rundt også. Jeg tror, en rigtig god idé med at få eksempelsmagt og vise nogen, der som har gjort det godt. Lave nogle historier ind i organisationen, ikke? Så vise, at der er faktisk nogen, der gør det rigtig godt. Vi ved, det der virker. Vi ved, det virker, når de selv stiller sig op og taler godt for de her, kan man sige, systemer, som vi sætter i værk. Ja. Så, ellers er udfordringen jo nogle gange, at de synes, at vi kommer og har rigtig mange krav og rigtig mange systemer, som vi gerne vil have implementeret. Så det er godt, når kollegaerne siger, at det virker, og vi kan bruge det. Ja. Ellers nogle ting, hvordan har I nogle planer ude i fremtiden? Du snakker lidt omkring det her rating også. Jamen det er, at rating får større vægt i forhold til kundeloyaliteten. Jeg tror ikke, at vi er i noget særligt loyalt segment på overnatningsdelen. Folk går efter pris. Det gør de, men hvis de køber, og det er en dårlig oplevelse, så kommer de ikke tilbage. Så der skal være en klar balance mellem prisen og den kvalitet, de oplever. Så på den måde vil rating vil få stor betydning for os. Det vil gæsteevalueringer og kommentarer i det hele taget fremover. Det kan godt være, at vi har siddet og haft en eller anden forestilling om, hvad det er for nogle værdier, vores brand har. Men det er jo så i sidste ende vores kunder, som er med til at bestemme, om det holder vand. Det vil sige, at alle de her ratings, de kommer direkte ned på jeres egen hjemmeside? De bliver nu synlige på vores egen hjemmeside. For hvert hostel bliver det synligt, hvad gæsterne mener om det sted. Og det bliver spændende at se. Jeg kender det fra mig selv, men vi bruger det meget i overnatningsbranchen. Man kigger, hvad har andre gæster, som jeg har sagt om det sted, jeg gerne vil bo. Ja, det bliver synligt. Nu bliver det ikke længere et internt system. Nu bliver det en meget væsentlig del af vores hjemmeside. Så der kan man både gå ind, og de enkelte hostels skal gå ind og så også besvare, hvis der eventuelt er nogle utilfredse kunder. Altså det har jo været vores krav til systemet, har været, at man kan besvare det. Vi ser de meget store systemer, ikke fordi det er et udmærket system, TripAdvisor, men alle kan jo rate alt. Og det er lidt det, vi oplever. Vi vil gerne have, at det er de gæster, der har overnattet på vores hostels, som rater, og derfor har vi valgt at lave vores eget system, hvor der kan være nogle, hvor vi kan gå ind og kommentere på det. Vi er ikke bange for at få dårlige ratings, men vi vil rigtig gerne kunne gå ind og komme med en lille kommentar, eller faktisk direkte jo selvfølgelig kontakte de gæster, som har haft en dårlig oplevelse. Det er en del af konceptet. Og de enkelte hostels kan så også tage resultaterne med tilbage til
nu ser du sådan ugenlige medarbejdermøder. Ja, det er jo så det, og for ikke at vi skal sidde med hele den rapportudskrivning, så skal de jo selv kunne gå ind i systemet og trække alle de rapporter, de har brug for, hvor de ligesom kan vise, hvordan ligger jeg i forhold til mine kollegaer, hvordan ligger jeg måske i forhold til hostels, der minder om mig, hvad er der svaret inden for forskellige kategorier. Så det er meningen, de selv skal gå ind og bruge de rapporter meget. Ja, så det ikke bliver sådan et eller andet top-down styring, men de kan selv nedefra gå ind det og skal bruge de, for aktivt. hvis ikke det giver værdi for dem i deres dagligdag, og de kan se, at det er en fordel for dem, så kommer det ikke til at fungere. Der ligger selvfølgelig lidt her i starten, vi er nødt til at følge med og sørge for, at der bliver fulgt op på de dårlige ratings, og fortælle de hostels, som eventuelt får dem, at de skal gå ind og gøre noget ved det. Så der er lige en periode i starten. Men det gælder ikke vores store hostels. Altså de 60 af vores største af vores hostels, de får allerede ratings fra andre systemer. Så de ved godt, hvad det handler om. Jeg tror også, der er rigtig mange andre marketingchefer nok genkende til, hvor man har lavet en eller anden rapport, og så skal man få den ned i organisationen. Det kan være rigtig svært. Så man kan jo lige så godt takke IT, selv få dem til at begynde de kan selv se deres egne resultater, så de selv på egen hånd kan begynde at arbejde med de her ting. Jamen det skal de, for ellers bruger vi alt for meget tid på at trække de rapporter og sende det til dem, og så åbner de det aldrig alligevel. Ja. Altså der må vi hellere lære dem ved eksemplets magt hen ad vejen, at der er nogen, der har glæde af at bruge det, der er nogen, der trækker det, rapporterne og bruger dem over for deres personale, og så få dem til at vise interesse for det. Men jeg tror, det kommer nu, hvor ratings bliver synlige på hjemmesiden, der kan de ikke bare, altså der skal de tage action på det. Ja, der er nogle gode incitamenter, som man ja, kan men direkte. Det er der. De vil sidde og følge med i hinandens ratings også. Altså, det er der ingen tvivl om. Så de kan simpelthen begynde at sammenligne sig selv med. Det kan de jo, for det er synligt på hjemmesiden. Tidligere har de jo ikke kunne se hinandens evalueringer, fordi det har været et lukket system. Men nu kan de jo bare gå på hjemmesiden og se, jamen, hvad er der sagt om de andre steder. Og det plejer også at være motiverende for dem at se, om de har det. Og de kan benchmarke sig mod hinanden i kæden. Ikke? Bestemt. Men altså for mit vedkommende synes jeg, det er spændende at se den der overgang mellem, at det er stjerneklassifikationen, der har styret, til at det i højere grad bliver ratings, der kommer til at styre. Ja. Altså der tror jeg, vi vil komme til at se nogle sjove kombinationer af netop nogle 3-stjernede hostels med nogle rigtig gode ratings. Og det vil få gæsterne, som måske tidligere har sagt, det er kun 3-stjernede, kan vide, om jeg vil bo der, til at tænke, hey, jamen, det har jo en masse kvalitet, og så vil de læse, hvad de her gæster skriver. Altså, om det ligger fantastisk godt, og de er super søde og laver ekstremt lækker mad, så kan det godt være, at de tænker, at det kan godt være, at det ikke er de måske mest moderne værelser, men når alt det andet er i top, så er det der, vi bor. Så jeg tror, det kommer til at flytte, forhåbentligvis ikke bare internt i vores kæde, men at det kommer til at gøre, at folk bliver mere trygge ved produktet, altså ved hostelproduktet, som vi kæmper jo lidt med et gammelt image, som slet ikke er en realitet i dag. Altså produktet har udviklet sig ekstremt de sidste 10 år. Men vi har stadigvæk nogen, der er lidt tøvende over for vores produkt, og der tror jeg, ratings er med til at gøre, at de tør nye kunder. Og jeg synes faktisk, du har fat i en rigtig vigtig pointe, det med, at det er jo ikke bare prisen, det handler om. Der er jo en masse andre faktorer. Hvordan var værterne? Ja. Hvordan var hele det sociale atmosfære? Der er jo en masse andre faktorer, der faktisk gør, om det er et godt sted. Jamen, vi kan aldrig gå i krig på prisen, for der er nogen, der har nogle meget større pengetanke end os. Altså, vi kan jo se det, når de store konferencecenter dumper deres priser. Vi kan ikke være med. Det kan vi ikke, for vi har ikke den pengetank. Vores priser er i bund i forvejen. Ikke? Så og det er jo også bare en evindelig kamp, hvis det hele tiden er prisen. Det er det nemlig, så det skal ligesom køre på, at det er værtskab, det er et godt sted at være, der er dejligt at være for familier og børn, og der er udendørs arealer, de ligger godt placeret, og det er det, vi spiller på. Og så selvfølgelig er prisen netop for familier er lav. Den er lav. Det er den, fordi det er værelsespriser og ikke personpriser. Ja. Så. Men det er alligevel tankevækkende. Der er jo faktisk rigtig mange virksomheder, jeg vil udvide. Jamen, der har netop været, de tænker hele tiden, det er prisen. Ja. Jamen, hvis vi kan ikke skabe kundeloyalitet, det er jo bare med at få de laveste priser. Men det er jo ret forkert at sige det. Altså, der er der nok nogen, der vælger os også på grund af prisen, men jeg tror bare, hvis ikke de får en god oplevelse også derude, altså så bliver vi valgt fra, særligt når kampen er så hård, som den er nu. Vi sidder jo ikke alene på det segment længere. Der er jo masser af hoteller og masser af andre kæder, der er på hostelsegmentet også. Så det skal bare være noget andet. Man skal synes, det er et godt sted at være. Kunne lide at komme der, og det er fleksibelt og rart og uformelt og alle de ting, som vi spiller på, ikke? Ja, det handler nok også om at prøve at få et andet, hvad kan man sige, mindset, at
god kundeservice jo ikke nødvendigvis. Altså mange tænker på, at det er noget, der koster penge, men det er jo faktisk mere en investering, fordi at det kan være med til, at folk de faktisk begynder at snakke godt om det, og den her højste, og begynder at fortælle det til sine venner og så videre. Ja. Og på den måde, så får man en ny forretning på den måde. Altså det er jo det, der er allervigtigst for os, det er jo, at produktet opleves godt, når de kommer ud. Og service i vores forbindelse er jo en sjov størrelse, fordi det er jo ikke, vi har ikke room service, og vi har heller ikke tjenere. Vi har jo buffeter ved alle måltider, og der er ikke nogen room service undervejs. Så det er værtskabet, det er det at føle sig velkommen, når der er nogen, der kender lokalområdet, og lige har nogle legeting, børnene kan lege med på græsplænen. Og sådan. Altså, det er den der stemning af at være et godt sted. Så det er jo service i en anden og mere personlig forstand end sådan faciliteter. Men vi har heller ikke nogen, som synes, at det ikke er okay, at det er buffet, man selv skal tage sin tallerken af bordet. Det er bare en ekstra sjov ting. Ja.